Ronny Schwartz, vi snakkede for et par uger siden om, at du ikke havde fået hul i byllen. Det hul, det kom så i dag, og du fik scoret til 2-0 mod Farum. Hvor lækkert var det? Jamen, det er klart, det er selvfølgelig noget, jeg har lavet vente på så længe, synes jeg. Jeg synes selvfølgelig også, det var dejligt at få noget spilletid. Det er også for meget, men det er dejligt at lave en kasse i dag, og jeg synes også, det var en god kasse, hvis man kan sige sådan. Så det var super dejligt, men alt det vigtigste var, at vi fik 3 point, derimod kan vi godt tage lidt personlig succes med os. Og I slutter jo netop efteråret af med en sejr. Hvordan er det nede i spillertrummet? Nå, det er klart, vi er måske allerede gået på ferie, men det er klart, den sidste kamp her med en sejr var det, vi gik efter. Vi havde haft nogle mindre gode kampe med mindre dårlige resultater, så det skulle vi lave om på i dag, og det synes jeg, vi får gjort fornuftigt. Vi spiller ikke verdens bedste kamp, men for os var de 3 point det vigtigste, og det får vi. Og så kan vi gå på en fortjent juleferie. Vi vil gerne have haft lidt flere point, men vi er videre i pokalen. Vi havde nogle gode oplevelser i Europa League, så jeg synes, efteråret her har været godt, men jeg tror, der er mere i vente i foråret. Kan man bruge sådan en sejr her, altså den gode afslutning i foråret også? Jamen det er jo klart, altså man husker altid den sidste kamp, som nu, og der slutter vi af med en sejr, og selvfølgelig spillemæssigt var det ikke det bedste, men jeg synes også forholdene var lidt svære i dag. Hen med vinden, banen var egentlig okay, men vinden var lidt træls, så det kan vi selvfølgelig tage med. Selvtiden fra den her kamp tager vi med videre, men jeg tror, når vi kommer tilbage, så tror jeg, at alle kommer tilbage med ny energi, og så er vi klar til at køre på igen. Ja, hvad var det for en kamp? Hvordan var det at spille på det her underlag og i det her vejr, ikke mindst? Nå, underlaget synes jeg egentlig var okay. Det er klart, vi ved, at det godt kan være lidt glat heroppe, og nogle spiller jern, andre gør ikke. Så hvis den var lidt glat. Vinden synes jeg egentlig var det værste, fordi den nogle gange så stoppede lidt, hvor man troede, den kom, og det gjorde lidt sværere. Men sådan er det her på de senere måneder i år, så kommer de her kampe, hvor der er lidt vind, og måske også sne. Heldigvis slap vi for det i dag, men sådan det. Det tager vi med.